Det her, det er bundkar. Her er der en masse sulteplader, sådan at man sikrer sig, at der altid er olie til siv. Men til korsivlen der, den er her. Så sådan noget indeni. Det den gør, at den suger. Så suger den op til oliepump, som så svinger det rundt. Og så ned her, som går ned til køler, som er her. Køleren der. Og så kører det ud af de to huller. Så det rundt. Og så kommer det op igen. Op igennem filter, så kommer det op her. Så tager man den her. Jeg kan huske, hvad fanden det er. Vores mellemstykke. Ja, det er mellemstykke her. Vi sørger for, at tiden den sidder rigtigt her. Sådan der. Så kommer det op her. Og så ind igennem pumpen igen. Som pumpen, som er her. Kører pumpen rundt og skyder det rundt. Så kommer det rundt omkring, så kommer det op her. Det bliver skudt ned der. Så kommer det op her. Så kører det rundt i de forskellige hovedlejer. Så bliver smurt her, så hvis vi kigger på blokken, og vi vender den. Det flytter den rundt her. Bum, så er der de her, lidt linjer, mellemrum-agtige, sådan spørgerlinjer. Så olien kører rundt her, så tager så toppen af mellemlejet, som ligesom kører rundt, og så kører olien jo hernede. Og så hvis vi så tager på knasten og lige stopper i, rumtappen, undskyld. Igen. Bum. Og så se, og rumtappen den kører rundt her ved hovedlejet. Så se der, vi har smørehullet her. Så når olien kører her. Så skyder det skråt ned til det hul her, som så skyder det ud, så er både hovedlejet og... Ja, så skyder den ned i... Og plejelejet, det bliver smurt, så skyder det tilbage ned i oliesumpen. Oliesumpen, og det gør den jo bare ved at køre rundt, så smører den jo her, og så kommer den ned i hullet, når den kommer rundt. Og den fortsætter den i bund og grund bare med hele. Og så kører den jo bare rundt og pisker. Den er sådan. Så vi tager blokken på her. Bum. Sådan der. Og har vi så skyllekanaler. Og vi det er kølerkanaler. Ja, kølerkanaler. Og huller til topstyksbold. Her kommer olien så op. Alle de her 3 på den her side og 2 på den her side, det er returkanaler. Så olien kommer op her. Når så bliver kørt op, så kører det egentlig bare direkte op til topstyk. Så vi har derovre. Vi har herovre, hvor den tænker, det var... Det bliver så vi så se her, at når olien den bliver pumpet op, den kommer så op i, den skal vi faktisk lige have flippet. Så olien den kommer op i det lille hul hernede, og bliver så skudt op, og kommer op her. Og så når olien kører op her, så ligger det jo bare og kører rundt, og ligesom fylder alle dem her op. Og det kører jo så i vores, kommer så op her, kører op her, og fylder de her, nej det kommer op herover, kører ned her, og så kører det over her, og så fylder det op alle de her ned, så vi kan se, hvor olien den er kørt herover. Og så er der de her små kanaler, kan man sige, som hænger sammen med de her, hvor lejeren de skal køre, altså hvor pladsaksen kører. Så er der sådan nogle huller hernede, hvor olien den simpelthen bliver skudt ud og smører. Og så på grund af spillerummet der er, så bliver de her nede, hvor ventilerne ligesom er, sidder jo så også og bliver smurt. Og det hænger jo bare sammen med det, vi tager her på. Nu skal den rigtigt. Bum. Som vi viste før, så kommer det jo bare op her. Kører op igennem der, og kører op igennem stykket, som vi har lige her. Og så kører det jo bare rundt hernede. Og så bliver det skudt ud af de huller der, som jeg viste før, nede i kanalerne. Og så sidder det bare her. Bum. Og så når det skal ned igen, så ser nej, så er det samme som før. I den her side herover, der har vi sådan nogle små kanaler til ligesom at lukke olien ud igen. Og herover der kører det olien ligesom fra ventilerne, så kører det bare over de små hak her, vi kan se. Og det ryger så ned i et kammer, som så lige så stille drypper tilbage ned i bundkarret. Så ryger herned i de her returkanaler her. Der er 3 på den her side og 2 på den her side. Så hvis vi tager blokken af, så kan vi se her. Og så drypper det jo så lige så stille bare ned i oliesumpen igen. Ja, og så kører det bare. Som er her. Den virker sådan set, at her på indersiden er der 2 tandhjul. Det her det er en rotorpumpe, som så har en sugeside. Så her. En sugeside og en trykside.
hvor den så suger olien ind her, som så er, fanden var det henne? Det var bare at vise på at stoppe den på. Ja, hvis vi tager den på her. Stop den nu. Så vi lige kan få lov til at lige hive op her. Bum. Så se, hvis vi så tager og på her, og på her. Så se, når rotorpumpen kører rundt, så suger den jo olie herovre fra, så bliver vist, hvor vores grovsi, den skyder det op. Så ved sugesiden her, så kører pumpen rundt. Så hernede, så skyder den det ud igen. Hernede. Og så ned til køleren. Ned til køleren. Og så her. Nej. Her, hvis vi gerne vil her. Der skal vores vores regulatorventil sidde. Regulering, det er jo det samme. Sidde, hvor den så, når der kommer et overtryk, så åbner ventilen her, sådan at olien, for der kan kun komme begrænset antal olie tilbage ned, før der springer en slange eller et rør. Så det gør, at den løsner trykket ved at bare sende det, som kommer fra trykket, tilbage om til sugesiden. Og så kører det bare i et loop hele vejen rundt. Det var det.